Man siger ofte, at hjertet i hjemmet er køkkenet, men for os er det helt klart soveværelset. Det føles lidt som om, at vi bevæger os op over skyerne, op over byens larm og til roen. Har få smukke, gode ting. Lidt genbrugsfund, sengetøjet med knapper, vi kan reparere, hvis det går stykker. Vi har fået naturen herind i nogle rå trærammer på vinduerne, endevæggen beklædt med linoleum. Så er der hørgardinerne, som flagrer i vinden, når vi åbner døren, og sengetøjet med bæk og bølge. Det er det sanselige for fingrene og roen for øjet. Det har helt klart været vigtigt for os, at det sted, hvor vi spenderer allerflest timer, og hvor vi også samsover med vores lille dreng, at have kemifrit. At kunne kaste sig baglæns i seng om aftenen i økologisk sengetøj og i en bæredygtig produceret seng, og så bare ligge og kigge op i himlen. Vi behøver i virkeligheden ikke så meget mere, fordi himlen er bare det vildeste skiftende sceneri. Altså det er her, drømmene starter.